Jeg vil gerne fortælle om syre, base og salt. Formålet med det her forsøg og den her video, det er, at vi kommer til at vide mere om, hvad en syre og en base er, hvordan man neutraliserer en syre, og hvad der sker efter, at syren er blevet neutraliseret. Hvad er syre, base, og hvad bruger man det til? En syre har en pH-værdi på højst 6. Man bruger syre til meget i dag. For eksempel anvender man syre til at rense og desinficere. En base har en pH-værdi på mindst 8. Man bruger mest base til rengøringsmidler, for eksempel til grundrens og ovenrens. Syre og base kan være meget farlige, da de er ætsende. For at vi kan lave dette forsøg, skal du bruge en pH-indikator papir, og du skal bruge 3 bæreglas. Du skal også bruge saltsyre, som også er kendt som HCl. Vi skal også bruge en base, som også er kendt som natriumhydroxid, og det kan også hedde NaOH. Du skal bruge 2 til 3 pipetter. Og husk endelig, at dette er syre og base og kan være meget ætsende. Dette er hvad du skal gøre. Du starter med at fylde et bæreglas op med 1 dl saltsyre. Derefter fylder du et andet bæreglas op med 1 dl natriumhydroxid. Tag så en pipette og dryp så noget base op i syren. Vær forsigtig, der må ikke komme for meget base i. Og mål så efter med indikatorpapir, om syren har skiftet farve til grøn eller har fået en pH-værdi på 7. Dette kan tage noget tid, og du kan også få brug for noget mere base. Når du så har fået en pH-værdi på 7, er syren neutral og er blevet til NaCl plus H2O. Du har nu fået neutraliseret din syre. Nu har du NaCl plus H2O. Det er nu tid til at destillere det. Det du skal bruge er et komfur, og du skal bruge en gryde. Det du nu skal er, at du hælder din NaCl plus H2O op i gryden og lader det stå for dampe. Det der sker nu er, at H2'en, altså vand, vil fordampe, og Na vil blive tilbage. Og det er køkkensalt. Så nu har du lært at neutralisere en syre, som så bliver til saltvand, som du så kan fordampe og lade det blive til køkkensalt. Så hvad har du lært i dag? Jo, du har lært, hvad en syre og base er, og om man kan bruge det til, hvordan man neutraliserer en syre, og hvad der så sker efterfølgende, og hvad man kan gøre. Og nu kommer sidespørgsmålene. Hvad kan man bruge stivelse til? Jo, først så findes der en masse slags forskellige stivelsesmidler. For eksempel er der hvedemel, der er kartoffelmel, og så er der majsmel. De 3 her har en ting til fælles, og det er, at de kan jævne en sovs med. Næste spørgsmål er atomer og molekyler. Et atom består af en kerne, der befinder sig i centrum af et antal elektroner. Et molekyle er en sammensætning af 2 eller flere atomer. For eksempel H2O, som er vand, består af 2 hydrogenatomer og 1 oxygenatom. Næste spørgsmål er tilsætningsstoffer.
Tilsætningsstoffer er noget, man putter i mad, for at det for eksempel kan holde længere. Lad mig give et eksempel. En dejlig guacamole kan blive brun, så derfor kan man tilsætte syre som citronen her, så den ikke bliver brun og ulækker.